spilles op 12 Amcar Arsenal Tula under 2,0 mål odds 1,67 hos 777.dk. Spilles op kvart i 9 Roma Torino over 2,5 mål odds 1,8 hos 777.dk. Samlet odds 3,0 hos 777.dk. Det er to mandskaber, der står godt til hinanden, hvis man kigger på mål i denne kamp. Begge hold spiller offensivt, risikerer meget i spillet og dermed ikke lukker særligt godt af bagtil. Både Roma og Torino har masser af kvalitet offensivt, og selvom Roma er uden Dzeko, har de så meget andet at byde ind med. Fire af de sidste fem indbyrdes opgør er gået over 2,5 mål. Tula og særlig Amcar er den modsat historie. To hold med et defensivt udgangspunkt, og to hold, der ikke angriber med ret mange spillere. Det ses også på holdenes målsnit. Amcar snitter 1,5 mål, mens Tula snitter 2,04. Amcar har spillet to kampe i foråret. 0-0 i Zenit og et 10 nederlag i pokalen. Tulas eneste kamp i foråret vandt de 1-0, det lugter af få mål, sponsoreret. Drømmer du om en tur ud i Europa for at opleve den fede fodboldstemning på et af de helt store stadions, skal det være hos FC Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Bayern München eller noget endnu bedre. Få tre hurtige tilbud på den perfekte fodboldtur for dig og vinderne, for far og søn eller for hele familien. Det er nemt, hurtigt og enkelt, og der er også svar fra rejsearrangørerne inden for 24 timer. Find dit rejsetilbud.